til Navam News. En mand har røvet National Sædbank i Aarhus. Mads har vundet DIP for 14 millioner kroner i dansk DIP-tjeneste. Og Mads' nye bog, hvordan man bliver kioskejer, er blevet en nyhed. 2 millioner eksemplarer blev solgt på den første dag. Og så blev den lige fanget på kamera for at stjæle Brugsen. Og Stein Bager er blevet løsladt på grund af voldelig. Og til sidst, ugen sketch. Hey, jeg har lige fået at vide i min øresnegl, at min øresnegl er væk. En tyrkisk mand har røvet den nationale sædbank i Aarhus. Det vil vi gerne vide mere om. Så ud til vores rapportør, Mads. Vi står her med den ukendte skyldige Salim, som har røvet danske sædbank. Det hedder Sol og Lim. Ja. Vi står her med Sol og Lim, som har røvet den danske sædbank. Hvorfor røvede du den danske sædbank? Fordi i Tyrkiet har vi ikke så meget sæd. Kan du så ikke bare selv lave noget? Du ved godt, vi bliver omskrevet som børn. Jo. Det er faktisk svært. Okay. Kunne du ikke bare gå ind og købe noget? Du bare købt noget. Hvor svært vil det være for at komme en mand ind i en butik og købe noget sæd? Du bare går derind og så Så siger du går ind. Hej, jeg vil gerne have noget sæd. Som en mand. ja, Prøv at sætte dig, du gør det. det er jo det vil jeg så gøre nu. Slut herfra. Tak for det, Mads. Mads har vundet for 14 millioner kroner DIP i dansk DIP-tjeneste. Det lyder måske en lille smule mærkeligt, så det vil vi virkelig gerne have mere om. Så vi kan tage ud til vores rapportør, Mads. Vi sidder her med Mads, som har vundet DIP for 14 millioner kroner. Mads, hvordan er det at vundet DIP for dansk DIP-tjeneste for 14 millioner kroner? Jeg synes det er fantastisk. Jeg har altid godt kunne lide dip. Spiser du DIP rent? Specielt. Ja, det gør jeg faktisk. Det gør jeg. Lige for posen eller lader du så? Hælder du det i vandet? Jeg blander det med creme fraiche og så en ske. Så spiser jeg en ske. Det er godt. Tilbage til studiet her. Tak for det, Mads. Mads' nye bog, Hvordan man bliver kioskejer, er det nye store hit. Der er solgt 2 millioner eksemplarer på den første dag. Det er simpelthen en god bog. Det er vi nødt til at høre mere om. Ud til vores rapportør, Mads. Hej. Vi sidder her i boghandleren sammen med Massi og hans nye bog, Hvordan man bliver kioskejer. Massi, hvad er der fået til at skrive sådan en bog der? Min bedste måde døde sidste weekend, så jeg skulle tjene nye penge. Jeg har stedet, du selv har åbnet en kiosk. Jeg har selv åbnet en kiosk. Hvor ligger? Den ligger oppe i top. Hvad hedder den? Den hedder kiosk. Du ved ikke, hvor mange eksemplarer der solgte den der, ikke? Nej, jeg har ingen anelse. 2 millioner den første dag. 2 millioner? Første dag. Ja. Jeg burde sælge den i min kiosk. Det er godt. Tilbage til studiet. Tak for det, Mads. Britney Lee har stjålet fra Brugsen. Det er på kamera. Det er vi nødt til at se mere om. Ud til vores rapportør, Mads. Vi står her i Brugsen for at få en kommentar til Britney Lees røveri i Dagligbrugsen. Undskyld! My cock! Jo! Er det rigtigt, du har stjålet fra Brugsen? 2 kokjo og 2 år sodavand. Jeg har det på film. Nej. Hvad har du så stjålet? Jeg har ikke stjålet. Har du ikke stjålet? Har du på film? Nej. Jo. Godt. Det var hvad vi havde fra Britney Lee. Slut. Goddag. Det er værket. Vi er ikke charteriepsok. Vi har tegnet dem. Vi kan se, at der kommer en koldfront ovenfra fra Norge og en lavfront fra Germany, Tyskland
med what the heck med sandsynlighed for anden regn de 2 første dage og det bliver et rent lortevejr. Vi kan se her på Sjælland at de bliver rigtig glade fordi de får et godt vejr. Og her på Fyn kommer der kommer den lave front herfra op på Fyn. Så bliver det nemlig rigtig stort, fordi det begynder at regne rigtig meget. Og her ude på næsen kan du se den lille bitte næsen. Yeah. Der bliver det også rigtig godt solskinsvejr, fordi de får højfronten. Og de bliver også rigtig glade her i midten af Jylland, fordi de får også den der dejlige højfront. Men herude i de små den ø, der er de så små, vi ikke kunne tegne ansigter på. Men de får også lavfronten, så de bliver rigtig kede af det. Men ellers bliver det rigtig godt solskinsvejr over Danmark. Slut, og tak for hvert. It's okay to be gay, let's rejoice with the boys in the gay way. Hooray for the kind of man that you will find in the gay way. It's okay to be gay, let's rejoice with the boys in the gay way. Hooray for the kind of man that you will find in the gay way. Vi står her i Brugsen for at få en kommentar til røveriet i Brugsen fra Flyttet. Vi har fået ham herovre. Er det rigtigt, at du har stjålet 2 kogt og 2 røde sodaer på Brugsen? Nej. Vi har det altså på film. Vi har det på kamera. Nej. Vi har det. Ja. Hvad skal jeg? Bare. Ser du hvad? Nej. Ja. Okay, vi skal se, hvad vi skal sige. Se med øjne. En tyrkisk mand har røvet den nationale sidebank i Aarhus. Det vil vi gerne vide lidt mere om, så vi ser ud på, så vi... For helvede! En mand har røvet den nationale sidebank i Aarhus. Det vil vi gerne vide mere om, så vi tager ud til vores rapport. Hvad det hedder? Rapportør. Sådan, ja, okay. Goddag. Jeg er Roman, og dette er værket. Det er rigtig dårligt også, det der. Do you wanna taste my cock? Yo, light.